Ja, og så tror jeg også... Jeg tænker lige, inden vi starter, skulle vi have alle her, altså Kjartan og Jens. Vil det ikke give mening? Altså? Jo. Ja. Så kan jeg jo... Og det er jo jer, der trykker live dernede, så... I er ikke helt live nu, men tæt på. Det kan være, I skal have tæpper op. Jeg ved ikke, om der er flere tæpper. Jeg kan være, jeg skal prøve... Jeg skulle have efter ekstra tæpper med herop. Jeg har selv holdt foredrag heroppe med... Vi er good to go, okay. Jeg regner, får vi et signal dernede fra dig? Okay. Jamen, goddag og velkommen til Brofelde Observatorium. Og velkommen til det første debatarrangement i samarbejde med videnskab.dk. Så jeg vil, i dag har vi fornøjelsen af at have besøg af to forskere fra København af, Jens Frydenvang og Kjartan Kinch, som vil fortælle lidt om nogle af de udfordringer, der er ved at sende mennesker på Mars, og også udforskning af Mars. Og så har vi fra videnskab.dk Anders Høgh Lammers, som er ordstyrer i dag, og styres ord, slagets gang, kan man sige, senere hen. Så vil jeg overlade ordet til Anders, og så går jeg op med det. Ja, og tak fordi I er kommet og ser med. Og jeg vil sådan set overlade ordet til Jens med det samme, der skal fortælle lidt om overfladebetingelser på Mars, og alt det, vi ellers ved om Mars på nuværende tidspunkt. Sådan give or take. Ja, for 20 minutter, alt hvad jeg ved om at sætte i gang. Jamen det vil jeg så prøve på. Ja, mit navn som sagt Jens Frydenvang. Jeg er forsker inde på Statens Naturhistoriske Museum. Jeg håber ikke, vi får problem med at slides kan se især på, selvom det er widescreen og ikke er lidt mere firkantet, som det har vist sat op til. Men hvis du vil gå over på næste. Så det jeg vil give, det er... Det er lidt en baggrund for, hvordan der er på Mars, og lidt hvad vi sådan helt fysisk ved omkring Mars, hvad vi har set på Mars, fordi Mars er et af de planeter, hvor vi har flest missioner til, så vi ved faktisk ret meget om, hvordan tingene er på Mars, og hvordan overfladen ser ud. Det I måske kan se her lidt, det er sådan de sådan helt fysiske, så man kan se hvad hedder det... uden at være på overfladen. Den er cirka halvt så stor som Jorden. Så tyngdeaccelerationen, den er kun 40% af, hvad den er på Jorden. Og trykket, den har en atmosfære, så vi ser, hvad hedder det, en masse atmosfære fænomener, som jeg også vil vise lidt senere. Men det er kun cirka 1% af Jordens atmosfære. Og det består primært af CO2, ikke noget ilt, der er ikke noget kvælstof, i hvert fald slet ikke, som vi ser på Jorden. Hvis du går videre til næste. Hvis vi ser på kredsløbet for Mars, så er det også en anelse anderledes. Jorden er kendetegnet ved, at den har stort set cirkulært. Så den blå cirkel heroppe, det er Jorden, og den røde cirkel, det er Mars. Og Mars, den er lidt mere elliptisk, end Jorden er. De AU, der står derude, 1,6 AU, det er, når den er længst væk, og AU, det er afstand mellem solen og jorden, en astronomisk enhed. Den har en aksehældning Mars, på samme måde som jorden har, så har Mars en aksehældning på ca. 25 grader. Det betyder, at vi ligesom på jorden har sæsoner, vi har vinter, vi har sommer. Men fordi at omløbet er så elliptisk, som det er, så varer de lidt forskellige tid. Jeg ved ikke, det er sikkert noget, I kommer ind på med Keplers love og så videre, men Mars bruger langt mere tid ude længst væk fra solen, end den gør tæt ved. Så månederne, hvis man sådan definerer en måned som 30 grader af et omløb,
den varierer mellem en cirka 40 dage og op til en næsten 70 dage, fordi at den er tæt ved solen eller længere væk fra solen. Et døgn på Mars er næsten ligesom på jorden, 24 timer og 40 minutter, og det er rigtig godt i forhold til, når vi laver operations derop. I alle de seneste lander, vi har haft, så de første 3 måneder i hvert fald, der har forskerne på jorden, de har arbejdet på Mars-tid. Så det vil sige, at døgnet det bliver hele tiden skubbet 40 minutter. Og det er besværligt, men det er dog ikke helt umuligt. Du kan godt leve med det, og du får din søvn og så videre, fordi vi laver normalt ikke operations om natten. Og et Mars-år er cirka 2 jordår. Igen, fordi den er længere væk, så tager det længere tid at komme hele vejen rundt. Et lille, hvad hedder det, tip til en side, som NASA opretholder, noget der hedder ICE og NASA.gov, så hvor du, hvis du går og undrer dig over, hvor Mars er lige nu, så kan du gå derind, og så kan du se, hvor vi alle sammen er. Så jeg har highlightet jorden igen med det blå, og så kan I se Mars, den er lidt længere væk. Det, der er lidt interessant med det her, det er, at når vi kommer cirka 2 måneder længere hen, så vil jorden og Mars være på hver sin side af solen. Så har vi det, der hedder solar conjunction. Og det betyder, at hele den mission, som jeg er med på, vi får 3 ugers ferie, som vi så bruger til at mødes til et møde i Canada, fordi der har alle tid til at skulle væk fra operations, fordi vi simpelthen ikke kan kommunikere med Mars på det tidspunkt. Så det er sådan noget, der snart kommer op igen. Som sagt, så har vi haft rigtig mange missioner til Mars. Der er også rigtig mange, der er gået galt. Det her, det var noget, som sjovt nok noget, som NASA viste, fordi NASA, de har været ret gode til det. Alle de røde, det var det, som Sovjet prøvede, de var knap så succesfulde. Men ellers så har vi haft de første sådan virkelig succesfulde Mars-missioner med en lander på den. Det var helt tilbage med Viking-sonderne, tilbage i slutningen af 70'erne. Og en anden ting, vi kan se fra det her, det er, at siden 97, det er desværre lidt svært at læse, men siden 97, der har vi haft enten en satellit i kredsløb omkring Mars, eller faktisk haft, hvad hedder det, lander eller rover nede på overfladen. Så vi har været på Mars nu, eller været sådan fiktivt beboet Mars nu i snart 20 år, og har kunnet hele tiden observere, hvad der skete på Mars. Det her, det er 3 af missionerne. Det er de 3 rover, det vil sige dem, som kan køre rundt på overfladen. Ikke bare en lander, der er nede og så måler, hvad der sker lige omkring, men rent faktisk kører omkring. Den, der er yderst til højre, den store af dem, den hat, I kan se deroppe på toppen der, det er det bedste instrument, der er sendt op, fordi det er det, jeg er med på. Og ellers så kan I se de 2 andre, som også har været. Den, I har længst over til venstre, hvor der står Spirit Opportunity, det er, selvom at instrumentet der selvfølgelig er det bedste, så er det nok nogle af de mest imponerende. Opportunity Roveren, som det var 2 tvillingerover, der fuldstændig lignede hinanden. Opportunity Roveren, de var væk 2 meninger, de skulle vare i 90 dage, og Opportunity Roveren, den kører stadigvæk her nu på 13. år, er det vel efterhånden op på, ja. Så den bliver svær at konkurrere med. Men det betyder, det er, at de her lander de her rover og de lander, vi har haft, gør, at vi har rent faktisk overflademålinger, en lang række atmosfæreparametre, og vi har masse billeder fra overfladen af Mars. Og det vi ser, det er, at på mange måder, så er der utrolig meget, der minder om hinanden. Jeg har boet i New Mexico i USA de sidste 2 år, og har haft en rig mulighed for at køre rundt i Arizona og Utah og ørkenen i USA. Og der er godt nok meget, der ligner det, jeg ser på billeder op fra Mars. Det er, hvis du tager til ørkenområder på jorden, så kan du ofte finde noget, der minder om billeder, du ser fra Mars. Og I vil fra tid til anden, så vil I se, at medierne de har quiz, eller de har en eller anden opgørelse. Det her, det er fra Business Insider i 2015, mener jeg, den var, som netop har nogle af de her billeder, og kan du se forskellen mellem jorden og Mars. Og det er rigtig, rigtig svært ofte. Længst over, det er den nederste, det er fra Peru, ovenover, det er fra den Curiosity-mission, som jeg er med på. Og herover til højre, der er den øverste, det er Curiosity-missionen, men den har en selfie-stang med, så den kan tage billeder af sig selv. Og nedenunder, det er fra Atacama-ørkenen i Chile, hvor det er en prototype på ESA's ExoMars rover, der kører rundt. Og der er rigtig meget, der er til fælles. Og når vi finder ting på Mars, jamen, så ofte den måde, man prøver at forstå, hvad det er, det er at finde tilsvarende ting på jorden i de her ørkenlandskaber.
og så på den måde forstå, hvordan er det her dannet. Det samme gør sig gældende for atmosfæren. Vi har skyer på Mars igen. Selvom den er tynd atmosfæren, så er den der. De er ikke så kraftige grund til, at de er så grynede, de her billeder. Det er fordi, at man skal forstærke kontrasten ret meget for at kunne få de her detaljer frem. Men vi ser skyer derop, og vi ser en masse atmosfærefænomener også, som vi kender fra Jorden. Så på den måde, så er der en masse, som der ville være genkendeligt, hvis vi stod deroppe. Så er der selvfølgelig også nogle ting, som er helt anderledes end Jorden. Og den mest åbenlyse, som jeg i hvert fald rigtig gerne vil se selv, det er, at solnedgangen på Mars, de er blå. Det her, det er, som et menneske ville se, måske endda lidt mindre blåt. De farvekameraer, vi har deroppe, er lidt mindre følsomme i det blå område, end vores øjne er. Så om dagen på Mars, der er himlen rød på grund af støvet, men på samme måde som det er vandet, der gør, at vores himmel er blå i løbet af dagen, og så rød, når vi kommer hen ved solnedgang, så er det lige omvendt på Mars. Rød i løbet af dagen, og så når vi når hen ved solnedgang, så bliver himlen blå. Noget andet, som vi heller ikke kender fra Jorden, det er, at vi har globale støvstorme på Mars. Det er ikke noget, som der sker hvert år. Man ved ikke helt, hvad det er, der trigger det. I gennemsnit siger man, at det er noget med hver 6. år cirka, at vi ser en global støvstorm. Så vi burde snart have en igen, men vi har ikke set endnu en med Curiosity roveren. Og det, I kan se, det er billedet til venstre. Det er fra juni i 2001, og billedet til højre fra september i 2001. Og der, det er samme view, I burde have, men fordi der simpelthen er så meget støv i atmosfæren lige pludselig, så kan vi slet ikke se overfladen mere. Og det skyldes igen den her mere elliptiske bane, som Mars har. Så når vi er tættest på solen, jamen så er der meget mere dynamik i atmosfæren, og derfor så har vi risikoen for at få de her globale støvstorme. Men igen, vi ved ikke helt, hvad det er, der trigger dem. Og igen, vi har landere på overfladen af Mars, så vi kan også se, hvordan at de her støvstorme, ikke lige den der i 2001, men en, der var i 2007, mener jeg, som Spirit Opportunity kunne, det her det fra Opportunity roveren, som de kunne observere nede fra overfladen. Og det, I kan se i de forskellige kurver her, det her det er fra en artikel, der lige er kommet ud her for nogle måneder siden, hvor de har samlet alt det data fra helt tilbage fra vikingesonderne op til det nyeste, vi har fra Curiosity roveren, og så sat det sammen, sådan, så vi kan få et samlet billede af, hvordan det ser ud. Det, I kan se, at det år, hvor vi havde støvstorm, det er de blå streger. Så til venstre, det er opaciteten og tætheden af atmosfæren. Og se, hvordan det virkelig spiker i forhold til alle de andre år. Over til højre, det er, hvor meget solnedstråling man vil se, så hvor kraftig solen vil være ved overfladen. Og det betyder selvfølgelig noget. Spirit Opportunity, det var soldrevne, så det giver meget mindre kraft til rådighed. Og I kan se, at solintensiteten den bliver stort set halveret i løbet af den her globale støvstorm. En anden ting, man også kan se fra overfladen, og som også afhænger af, hvad tid på året, om vi er i den her dust storm season, det er antallet af de her dust devils. Hvad er det danske ord for det? Det er virvelvinde, ja. I kan se, at den starter over fra venstre og kører så mod højre. Der har vi den. Så simpelthen sådan en helt klassiske støvvirvelvind. De er meget højere på Mars og meget større, men som så kører på tværs af overfladen. Og det er løbende, det er en del af hvad vi gør hver dag, så bliver der sådan taget, når vi ved, at vi er i de her sæsoner, så tager de nogle flere navigation cameras, tager nogle billeder med dem for, og vi kan fange dem her og se dem. Og det er også en måde at se, at vi er i det her en tid på året, hvor der er meget mere vindaktivitet. Noget andet, vi selvfølgelig også har, det er temperatur og tryk. Og der adskiller Mars også ret betragteligt fra Jorden. Og men vi kan få temperatur helt op til 20 grader Celsius omkring ækvator, når det er allervarmest på Mars også. Det bliver så bare også meget, meget koldere. Og det, der sker, det er, at når vi er længst væk fra solen, når det er vinter på den sydlige halvkugle, jamen, så bliver det så koldt, at en stor del af det atmosfære, vi har på Mars, som er CO2, at det simpelthen fryser og så ligger sig på Sydpolen, så vi mister en del af atmosfæren. Så jeg har ikke vist trykket her, men trykket vil også afhænge meget af, hvor langt væk planeten er fra solen, fordi at det simpelthen fryser på den måde.
Men det, det betyder specifikt for vand, som jo er en af de ting, som vi har let meget efter i forhold til at kunne finde liv på Mars også, det er, at vi ligger et noget andet sted på, i et vands fasediagram, hedder det. Så det, der er herovre til højre, som desværre også er lidt svært at se, det viser fasediagram for vand, og det er jeg sikker på, at det kan I sikkert få lov at høre mere om i noget undervisning, hvad det helt bestemt betyder. Men det er et udtryk for, at vand har forskellige faser. Vi kender det udmærket. Det kan være is, og det kan være flydende, og det kan være vanddamp. Og det afhænger af, om det er de forskellige ting, afhænger af både temperaturen, men det afhænger også af trykket. Så hvis I går ind på YouTube og finder en hvad hedder det, om man kan koge vand ved stuetemperaturen, så kan I finde utallige videoer, der viser, at hvis du sætter et glas vand ind i et vakuumkammer og sænker trykket, så begynder det at koge på et eller andet tidspunkt. Og det er det, der er udtryk ved sådan en fasediagram her. Så det, de har gjort, det her det er fra Center for Is og Klima inde på Niels Bohr Instituttet, der har lavet den her sådan grafik. Det, I kan se med jorden, det er den grønne linje, og der bevæger vi os med det tryk, vi har på jorden, cirka 1 atmosfære. Der med det temperaturinterval, så har vi netop, vi bevæger os hele vejen fra is over flydende vand og over til vanddamp. På Mars, fordi at trykket er så meget lavere, den her 1% af, hvad den er på jorden, så har vi ikke rigtig det flydende del af vandet. Så ofte, vi har masser af is på Mars, men vi ser ikke noget flydende vand. I hvert fald ikke særlig meget. At det vil gå fra, at det er is, når det er gemt ned i undergrunden, og hvis det så kommer op til overfladen, så sublimerer det og bliver til gas direkte, og så kommer ud i atmosfæren. Dog, så er vi tæt på, som I kan se, det der hedder trippelpunktet for vand, hvor at både vanddamp og væske og hvad hedder det, is, det kan eksistere samtidig. Så vi er faktisk tæt ved, hvor at der kan være flydende vand. Og det er en af de ting, som har kommet ud, hvis du skifter til næste, som er kommet ud over de seneste par år, at man har noget, der hedder recurring slope lineae, som er nogle sådan nogle, hvad hedder det, lyse streger, som man ser, eller mørke streger, er det ofte, det afhænger af, hvad for nogle filter man bruger, som man ser på krater. Og der er en af de muligheder for, hvad søren det er, og en af de, der er flere og flere, der mener, at det nok må være en eller anden form for det, det er, at vi har noget flydende vand. Så hvis vi har noget flydende vand, så hvor at vi har de helt rigtige sammensætninger, at trykket er lidt højere, og temperaturen er højt oppe, og samtidig med, at vi har noget salt, som kan sænke vands frysepunkt, jamen, så kan vi komme ud i, at vi har noget flydende vand på Mars, som kan skabe de her mærker på Mars' overflade. Vi fik en masse diskussioner, og også stadigvæk noget, der kører, om det nu er den ene eller anden vej. Men det er i hvert fald, det betyder, at vi er sådan lige på kanten af, at der kan være flydende vand. Men ikke særlig meget, og kun en gang imellem. Så, som det ser ud, som det vi ved om Mars' overflade lige nu, så selvom vi har den her mulighed for, at der kan være en smule vand måske på overfladen, så er det sandsynligheden for, at vi har liv på Mars i dag, ikke særlig stor. Grunden til, at vi bliver ved med at komme tilbage til Mars, det er fordi, at man alt, hvad vi ser på Mars, igen, at vi kan sammenligne det, vi ser på hvad hedder det, ørkener på jorden, med hvad vi ser på Mars i dag, tyder på, at vi har haft rigtig meget vand engang i Mars' atmosfære. Så vi har haft en atmosfære, der har været meget tættere, end den har været nu. Det er nogle af de nyeste satellitter, der er sendt til op, der virkelig skal undersøge, hvordan at den har mistet sin atmosfære. Og vi har haft noget, der har været betydeligt varmere, end den er i dag. Og dermed har vi også haft flere og flere, der tror på den en idé om, at vi nok egentlig har haft et ocean på den nordlige del af Mars' halvkugle. Men hvornår den så er forsvundet, hvordan den er forsvundet, og om der har været liv, dengang vi havde det, det er det, som vi stadigvæk går og undersøger med den rover, der er deroppe lige nu. Der undersøger vi netop en overgang, hvor vi går fra det her, eller hvor vi mener, vi går fra at have vi er bunden af en gammel sø i bund og grund, og så kravler vi op af et bjerg, hvor vi kan kortlægge, hvordan at Mars' atmosfære og Mars' klima er blevet mere og mere tørt med tiden. Og det er det, som den næste rover, vi skal have afsted, at den også specifikt skal kigge på et hele den her overgang mellem en tidlig våd periode på Mars, og så hvordan den er gået hen og blevet til hvad hedder det tørre, den tørre planet, som vi kender i dag.
Og der er tre landingssites, som landingssteder, som som er man overvejer. Det er de er sådan finalisterne, som som vi overvejer at sende roveren, den der skal afsted i 2020 til. I kan se giffen deroppe i øverst, med, der viser, hvor på Mars det er henne. Men det er Columbia Hills, som faktisk det var der, hvor at, en af de her to tvillingerover var. Men der fandt man nogle aflejringer, som er så spændende, at der er flere, der stadigvæk gerne vil tilbage til lige præcis et bestemt sted og hente en prøve derfra. Fordi det, der er unikt ved den næste rover, der skal derop, det er, at vi skal have prøver, der skal tages ud, og så skal de gemmes, og så håber vi, at der er nogle politikere, der vil finde penge til, at vi kan sende en anden rover derop og samle dem ind, og så tage dem med tilbage til jorden. Men det, som den i 2020 skal, det er, at vi skal have indsamlet nogle prøver. Og der vil folk rigtig gerne have nogle prøver fra et bestemt sted, hvor vores Spirit Roveren var. Mest sandsynligt er dog, at det nok bliver en af de to til højre, enten Jezero Crater eller noget, der hedder Northeast Surges Major. Og det, der er kendetegnet for dem begge to, det er, at vi har klart tegn på, at der har været masser af vand der på et tidspunkt. Og modsat den rover, der er i gang nu, så hvis vi får ting tilbage til jorden fra dem, jamen, så har vi muligheden for at kunne gå ind med de instrumenter og på i laboratorier på jorden og se, om vi har de her mikroskopiske spor af liv, som vi kan ikke lave gode nok instrumenter til, at vi kan se det på overfladen med en rover, med en robot. Men hvis vi får det tilbage til jorden, så vil det være langt større mulighed for at afklare, om der har været liv deroppe. Northeast Syrtis Major, det er noget af det ældste, vi kender fra Mars, og vil være noget, hvor vi har slet ikke nogen klipper, der er så gamle på jorden. Vi kommer tættere og tættere på, men på jorden, der ved vi jo, at vi har liv. Det vil sige, alt er sådan forurenet af liv. Vi kan ikke sige noget om, hvordan at liv startede, og det kan vi måske fra de prøver, der er derfra. Og som sagt, så er det helt store ved 2020-missionen, det er, at vi får prøver tilbage igen. Og det vil være, altså i øjeblikket, så ved vi, at vi har faktisk materiale fra Mars. Vi har nogle meteoritter, der er fra Mars. Det her billede, I har her, det er en, der er fundet. Man mener, den er fundet i Marokko, i hvert fald i Sahara-ørken. En meteorit, der sådan fået øgenavnet Black Beauty, som er en af de mest interessante Mars-meteoritter. Problemet med den, selvom man kan vide masse om den, problemet med den er, at man ved ikke, hvor den er fra, så man kan ikke sætte den i kontekst, og det er lige præcis det, som vi vil kunne med en rover, at vi kan udvælge, hvor vi vil have prøver fra, og derved få en langt bedre forståelse for, hvor det er. Men hvis du tager den sidste, så er lige nu, så er det her det bedste, vi har, så Statens Naturhistoriske Museum, det er noget videnskab.dk faktisk skrevet en artikel med for nylig, har netop købt 44 gram af den her meteorit til 10.000 US dollars per gram, så de har brugt rigtig mange penge på det her. Så kan I tænke på, hvad de prøver, som I vil få ned fra Mars, hvad de højst sandsynligt vil stå på. Der bliver street fight om, hvem der får lov at arbejde med dem. Så det var egentlig, hvad jeg havde. Jens og Kjartan lige skifter, kan jeg lige sige et par ord, før du går i gang. Du kommer også fra Københavns Universitet, Kjartan, og du vil, så vidt jeg har forstået, fortælle om, hvor svært det er så rent faktisk at få mennesker derop. Fordi nu har vi lige hørt, at vi i 20 år har sendt forskellige ting op, der har lavet diverse målinger for os, men derfra til at sende mennesker derop, er der et stort skridt, selvom vi har forskellige, både private og statslige initiativer i gang med det projekt. Ja. Men ordet er dit. Okay. Og jeg har også fået en slide op, kan jeg se. Ja, jeg skal snakke om udfordringen med bemandede missioner til Mars. Og det allerførste, jeg vil sige, er, at I har måske
i avisen eller på internettet læst om nogen, der havde en plan om at flyve til Mars. En eller anden NASA eller en privat organisation forskellige. Der er en del forskellige. Og det, man skal være bevidst om, er, at nu kan det godt være, at jeg gaber over for mig, men jeg vil påstå, at jeg kunne sætte mig ned i morgen og på to sider skrive min plan for, hvordan jeg vil sætte mennesker til Mars. Og så kunne jeg skrive en pressemeddelelse, og så kunne I avisen i overmorgen læse, her er Københavns Universitets plan for at sende mennesker til Mars. Det er forholdsvis nemt at lave en plan, men derfra så til at rent faktisk få virkelighed, så kræver det jo, at man har noget kompetence og noget know-how og mange penge og noget konsistens i, hvad det er, man vil. Ikke? Så man hører om rigtig mange planer. Og nogle af dem er mere realistiske end andre, og nogle af dem har mere bund end andre. Men næsten uanset hvad, så er der ikke nogen af de planer, der vil blive til virkelighed præcis sådan, som de er nu. Jeg tror på, at mennesker kommer til Mars, og jeg tror også på, at det kommer til at ske inden for, nok i hvert fald, jeg plejer at sige min egen levetid, men det begynder at blive sådan lidt iffy, tror jeg, fordi at jeg trods alt er blevet 40, og jeg ved ikke helt, om det, vi når det inden for min levetid, men inden for jeres levetid. Jeg tror helt klart, det kommer, og jeg vil prøve at argumentere for, hvorfor. Men det kommer sandsynligvis til at se noget anderledes ud, end hvad vi kan forestille os. Så det, jeg vil prøve her, det er at give jer en idé om, hvad er udfordringerne? Hvordan kunne sådan nogle af de realistiske løsninger se ud? Hvilke er udfordringerne? Har vi nogenlunde styr på, ved, hvordan vi skal løse? Kan i hvert fald se, hvordan vi skal løse? Og hvilke udfordringer ved vi måske lidt mindre om? Næste slide. Så jeg vil snakke lidt om, hvordan man kommer til Mars, hvordan man holder sig i live på vej dertil, hvordan man lander på Mars, hvordan man holder sig i live på Mars, hvordan man betaler for det. Og så vil jeg sådan prøve at perspektivere lidt til, hvad sker der så bagefter. Så det næste. Så det her, det er, hvordan kommer man til Mars? Det gør man selvfølgelig ved, at man sætter sig på toppen af en kæmpe stor bombe, og så tænder man ild til den, og så kører det bare derudad. Og det ser sådan her ud, når man sender en rover til Mars. Man skulle selvfølgelig have en større raket, hvis man skulle have mennesker afsted. Raketten, den tænder, og så ryger ting ud af bunden, og så stiger den til deres. Faktisk så sådan nogle raketter, det er kun lige i begyndelsen, de går lodret op. Det er for lige at komme op over det aller tætteste af atmosfæren, og så knækker de faktisk over og flyver sidelæns. Det gælder sådan set om at ikke slås mod tyngdekraften, men bare få så meget fart på som muligt, så man kan komme ud og være i kredsløb om jorden. Ting, der er ude i rummet, er jo virkelig ikke så langt væk. Det er bare nogle 100 km op. Men for at man kan holde sig derop, så skal man have rigtig meget fart på. Og hvis man skal ud til Mars, så skal man selvfølgelig have endnu mere fart på. Så nu den her video, den fortsætter, og man kan se de forskellige trin af raketten blive skudt af. Det vil jeg ikke blive siddende med, så lad os gå videre til næste slide, som viser bare et diagram over, hvordan sådan en typisk Mars-mission, som vi sender dem afsted nu, de bruger en bane, som man kalder for en human-transfer-bane. Den grønne, det er jordens bane, og den røde, det skulle forestille være Mars' bane, og den gule, det er rakettens bane. Det der er med raketter, som man faktisk bruger dem, de fleste af dem, de raketter, det er anderledes, end som det er i rumfilmen, og som det er, når man kører bil, at man tænder for bilen, og så kører man, og så slukker man for bilen, når man kommer frem. Sådan en raket, den tænder man i nogle meget, meget begrænsede burns eller brændinger, hvor man har den tændt i en ret kort periode, og så ændrer man på sin fart, og så er man i en ny bane, og så glider man ellers bare afsted. Og i sådan en humantransfer er det i det væsentlige faktisk kun to gange. En gang, når man forlader jordens bane, og det er det der delta V nede i bunden, så sidder man og følger med jorden rundt, og så sparker man sig afsted ud i en ny bane, som er sådan en aflang bane, der lige kommer ud til Mars' bane. Og så når man kommer derop, så skal man sparke noget mere fart på, for at kunne følge med Mars. Fordi man skal jo ikke bare ud til Mars, man skal også have den samme fart som Mars i den samme retning, for at man kan lande på Mars og ikke bare baller ind i Mars. Og det er jo selvfølgelig også udfordringen. Så sådan en bane her, den betyder, at det tager, det er den billigste måde i brændstof at komme til Mars. Og det tager cirka et halvt år, 5, 6, 7 måneder, lidt afhængig af, hvordan banerne er orienteret i forhold til hinanden på det tidspunkt. Man kan godt komme derud hurtigere, men så koster det noget mere brændstof. Hvis man tager mere fart på i begyndelsen, så skal man også bruge mere brændstof for at bremse, når man kommer derud. Og det koster mere. Så man plejer at bruge de her baner, og det kan man så kun gøre, når jorden og Mars står rigtigt i forhold til hinanden. Grundlæggende, når jorden overhaler Mars på
på sin vej rundt om solen. Der går cirka 26 måneder med hver, så derfor ser man, at de nye Mars missioner, de bliver sendt op hver cirka 780 dage. Og sidste gang var i begyndelsen af 2016, og næste mulighed er så i april, maj 18, hvor der vil gå i hvert fald en ny robotmission afsted, og så er der en hel masse missioner, som i hvert fald siger, at de vil blive sendt afsted i 2020. Videre til næste. Det er jo bare et eksempel. Konkret i praksis, så korrigerer man så kursen en lille smule nogle gange for lige at sikre sig, at man er sigter helt rigtigt. Så det her er bare, hvordan man har gjort det med Curiosity roveren. Videre til det næste. Men som jeg sagde, man kan gøre tingene på andre måder, og hvis man skulle have mennesker derop, så kunne man godt forestille sig, at der ville være en idé i at gøre tingene på andre måder. Det her, det er bare et eksempel på sådan en lidt... Man kunne for eksempel have en meget stor raket og bruge kortere tid. Det her, det er en lidt anden... Prøv lige at trykke på space-knappen der. Og så lige hoppe tilbage til den slide en gang til. Det er det, der hedder en cycler. Og ideen her, det er, at man kunne have en forholdsvis stor rumbase eller rumskib, som man så gerne ville genbruge. Og så kan man sætte det ind i sådan en bane, som repeterer efter lidt over 5 år, som kommer fra Jorden og til Mars på cirka de der 5 måneder, og så kører den ellers rundt og passerer Jorden og Mars et par gange og justerer sin bane lidt. Det er den grønne, som er rumskibet. Og så kommer den faktisk hjem til Jorden igen. Så for at komme op på den med nye astronauter, så skal man selvfølgelig sende en lille rumbus op der. Men på den måde, så kunne man have en forholdsvis stor rumbase eller et rumskib, som hvor man havde lidt plads at være på, og den kunne man så genbruge, så man ikke skulle bygge den på ny, hver gang man skulle have nye mennesker der. Prøv at... ja, nu gik grafikken ikke i gang. Prøv at trykke space en gang til, og se, hvad der sker. Skidt. Det her med at holde sig i live, når man er ude i rummet, det er jo faktisk noget, vi har noget erfaring med. Og vi har faktisk også en del mere erfaring, end vi havde, da månemissionen sluttede. Og det er jo på grund af rumstationer, især den internationale rumstation, hvor vi har haft folk til at sidde i temmelig lang tid. Næste slide. Her kan man se nogle mennesker, der er i gang og lever på den internationale rumstation, og det gør de jo rutinemæssigt i et halvt år gangen, og nogle gange i længere tid. Næste slide. Ham her, han hedder Valery Polyakov, og han har rekorden. Han har faktisk været i rummet i 437 dage, 18 timer. Og det var bare et af hans rumophold. Han havde faktisk et andet, så i alt mere end 22 måneder. Så vi har erfaring med, nu sagde jeg det jo cirka et halvt år for at komme til Mars, vi har faktisk erfaring fra folk, der har tilbragt betydeligt over et år i rummet. Næste. Og vi har også en masse studier af, hvad gør det ved menneskekroppen. Det seneste, som har været lidt i pressen, er de her to amerikanske astronauter, der er tvillinger, hvor den ene var i rummet. Den ene er nu pensioneret astronaut, ham til højre, og hans bror var så i rummet i et år, mens broren var nede på jorden, og så monitorerede man det meget grundigt, og data er ved at blive behandlet, og vil så blive offentliggjort, hvad man har lært om, hvordan de to ellers forholdsvis ens personer, de var efter, at den ene havde været i rummet i et år. Næste. Så der er en masse udfordringer for mennesker, kom med at være i rummet. Der er det her med, at der ingen tyngdekraft er. Så er der noget stråling. Det er faktisk ikke svært at holde varmen i rummet. Der er godt nok koldt, men luften er også meget, meget tynd, og man taber ikke når man stråler varme ud, så taber man faktisk ikke varme særlig effektivt. Der er lidt koldt i det her rum lige nu. Men grunden til, at vi fryser, er faktisk primært, at vi taber varme til luften ved varmeledning. Hvis jeg stiller mig og rører ved noget metal her, eller noget af bygningen, så føles det meget, meget koldere, selvom temperaturen er den samme, fordi varmeledningen er endnu mere effektiv. Ude i rummet er der ingen varmeledning, der skal man stråle alt varmen væk, og det går ikke særlig hurtigt. Astronauter, der er på rumvandring, de sveder faktisk mere end de fryser. Så varme er ikke et problem. Mad og vand med pulver, mad og vand, så skal man have noget med. Det er en udfordring, men det kan løses. Mikrometeoritter eller meteoritter, der rammer ens rumskibe, det sker altid i film. Men det sker faktisk meget, meget sjældent i virkeligheden i rummet. Det er ikke noget, vi sådan rigtig bekymrer os om. Men så er der nogle psykologiske effekter af at sidde lang tid ude i rummet på måske meget lidt plads sammen med andre mennesker. Næste. Så det her med tyngdekraften, det er jo noget, som vi virkelig ved en del om, og vi ved, at man kan modvirke det i ret høj grad ved at træne med nogle
forskellige træningssystemer, som man har udviklet også på rumstationen. Men hvis man ikke gør noget, så når vi går rundt her på jorden, så kæmper vi hele tiden mod tyngdekraften. Og det betyder, at vi faktisk, vores krop den får træning hele tiden. Den er hele tiden udsat for noget pres af tyngdekraften, og det skal den kæmpe imod. Og det holder knoglerne ved lige, det holder musklerne ved lige. Hvis det holder op, så er det faktisk næsten ligesom, hvis man bliver lagt i en seng og bare ligger i sengen, så bliver knoglerne tyndere, og musklerne bliver svagere. Det kan være en udfordring også for blodkredsløbet. I ved, at hvis I pludselig står på hovedet, så løber alt blodet ned i hovedet. Når der ikke er noget tyngdekraft til at presse blodet ned mod benene, så kommer meget mere blodet op mod hovedet. Og det er deroppe i hovedet, at kroppen den måler, om man nu har blod nok. Så når man har været i rummet i uden tyngdekraft i lang tid, så har kroppen justeret til en mindre blodmængde faktisk, fordi at blodet ikke løber ned i tæerne. Når man så kommer tilbage til jorden og rejser sig op under tyngdekraften, så fordeler blodet sig anderledes, så mere af det er nede i fødderne, og så mangler man faktisk blod op i hovedet og kan besvime indtil at kan have nemmere ved at besvime indtil at man har været der nogle dage, og det har justeret sig. Men det er selvfølgelig lidt dumt, hvis man er lige at lande på Mars, og man skal klare nogle kritiske opgaver i begyndelsen af ens ophold på Mars, at man ikke kan fungere fra dag et. Den mest realistiske måde at løse det på er nok simpelthen ved at træne. Man kan forestille sig, at man kan lave kunstig tyngdekraft ved at have et stort rumskib, der roterer, men det er en ret stor teknisk udfordring. Men det er et stort rumskib, vi snakker om, ikke? Og det er formentlig ikke det rumskib, som vil sende de første mennesker til Mars. Næste. Stråling plejer at kalde den udfordring, som vi ved mindst om. Og det er fordi, at den internationale rumstation den ligger nedenunder en stor del af jordens magnetfelt. Så der er man faktisk stadigvæk beskyttet mod rigtig meget af det stråling, som er ude i rummet. Vi har haft folk, der fløj til månen og tilbage igen, og ikke sådan havde voldsomme men af det i forhold til stråling, men det var, der snakker vi om 3 døgn, hvor at en tur til Mars er et halvt år op, og sandsynligvis 1,5 år på overfladen af Mars, og et halvt år hjem igen. Og på overfladen af Mars er der også betydeligt mere stråling, end der i hvert fald er på overfladen af Jorden, fordi at Mars ikke har det samme globale magnetfelt til at beskytte. Stråling består af 2 komponenter. Dels stråling, som kommer fra solen, som er temmelig meget af det, men den enkelte partikel er ikke så høj energi. Og nogle gange så kommer der rigtig meget på kort tid i solstorme. Men hvis man, det er sådan noget, man kan få varsel om, og hvis man har et sted, man kan beskytte sig mod det, for eksempel på Mars, et sted nede under jorden, eller sågar i sit rumskib, et rum, som er ekstra beskyttet, for eksempel ved at vandtanken er rundt om det, eller et eller andet, så kan man gå derind, mens solstormen er i gang. Og så er der sådan noget, der kommer, vi kalder galaktisk kosmisk stråling, som kommer længere væk fra. Det er forholdsvis lav dose, som kommer hele tiden, men den er meget svær at skærme sig mod, fordi det er nogle meget høje energetiske partikler. Det meste stråling, vi kender her på jorden, er jo, jeg ved ikke, om I har hørt om alfa, beta, gamma partikler, det er elektroner, eller en alfa partikel er en heliumkerne, det er 2 protoner og 2 neutroner, det er en forholdsvis lille atomkerne. Det her galaktiske kosmiske stråling kan være tungere kerner, kul eller ild eller jern, meget, meget tungere partikler, som kommer ind med meget høj hastighed. Der er så ikke særlig mange af dem, men de kan gøre meget skade. Og det har vi bare utrolig lidt konkret erfaring med, viden om, hvad det gør. Nogle meget, meget kraftige partikler, men der er ikke særlig mange af dem, og som kommer over lang tid. Og hvad folk mener, går hele vejen fra, at det er ødelæggende, og man kan ikke overleve det på en tur til Mars, i hvert fald ikke uden at blive dement eller et eller andet, til at det overhovedet ikke er noget problem. Så der er simpelthen en stor mangel på viden. Det, I kan se til højre her, det er nogle målinger, man har lavet på Curiosity roveren på vejen til Mars, hvor man har målt dose, som er sådan et mål for, hvor meget biologisk stråling den skader. Og der kom man frem til, at den samlede dose var lidt under det, der hedder 1 sievert. Og 1 sievert er sådan en forholdsvis stor enhed, det er cirka det, som man mener er acceptabelt, at en astronaut får igennem hele sin karriere. Det vil man altså få på en tur til Mars og tilbage igen. Men som sagt, man ved det faktisk ikke helt. Så det er sådan et ret stort åbent spørgsmål. Næste. Og så er der så psykologiske effekter, som kan være alt muligt. Man kan blive rumsyg, ligesom at man kan blive køresyg. Okay.
Og man kan få søvnproblemer, man kan i det hele taget bare synes, at det er forfærdeligt at skulle bo lige oppe af nogle andre mennesker, som lugter, og som man ikke kan komme væk fra og sådan noget. Men jeg tror, det er sådan noget, som man jo har masser af beviser på fra folk, der har været på ekspeditioner i Arktis eller andre steder, hvor folk også har klaret sig på ret lidt plads i temmelig lang tid sammen med andre mennesker. Så det tror jeg, det kan man overleve. Så videre til næste. Når man skal lande på Mars, så er det typisk sådan en forholdsvis kompleks sekvens her af Curiosity roveren, der lander på Mars, som er noget med et varmeskjold, og så er der en faldskærm, og så er der nogle raketter til sidst. Hvis man vil bruge lidt mere brændstof, så kan man gøre det lidt simplere. Men det er sådan lidt komplekst, og der er også mange af de her landinger, der har slået fejl. Næste slide. Men det er faktisk, hvis man har mennesker med, så er det på sin vis nemmere, fordi at når det skal fjernstyres, så det kan man ikke, man kan ikke fjernstyre det, fordi at det tager for lang tid for signalet at komme til jorden og tilbage igen, så robotterne skal helt selv kunne styre den her sekvens. Hvis man har en pilot til at sidde og styre den her sekvens, eller i hvert fald holde øje med, hvad robotten gør, så kan man måske nå at gribe ind, hvis et eller andet er ved at gå galt. Gå videre til næste. Hvor vil man så skulle lande på Mars? Jamen, som Jens sagde, så ved vi rigtig meget om mange af de her steder på Mars. Og NASA er faktisk begyndt at bruge penge på det her, en workshop, som var for et par år siden, halvandet år siden, hvor man lavede den første workshop, hvor man begyndte at forsøge at karakterisere, hvad for nogle steder på Mars ville være gode steder at lande. Jeg var faktisk en lille bitte smule involveret. Jeg var ikke med til møde, men jeg var med til at foreslå et af de her steder. Prøv at gå videre til det næste. Det her er et område på Mars, som ligger sådan, I kan se, breddegraden omkring 40, som ligger på det lille kort, kan man sådan se boksen, hvor det ligger. Det er sådan et højdekort, og I kan se, der er sådan en grænse, som vi kalder dikotomigrænsen på Mars, som er grænsen mellem højlandet mod syd og lavlandet mod nord. Det her område ligger lige på grænsen, så man kan nå at studere begge dele. Det, der er godt ved det her område, og en af de ting, man kigger rigtig meget efter, hvis man skal lande mennesker på Mars, det er, og hvis I går videre til det næste, så skulle man kunne se det lidt bedre. Det her, det er altså også et højdekort. I kan se højland nede mod syd, og lavland op mod nord. Og her er så sådan en højdekurve, hvor man kan se, hvordan man i en rute ville kunne køre fra det ene til det andet. I kan se, der er sådan noget lidt blødt terræn i det blå, som man så kører hen over her. Terrænet ser sådan lidt blødt og afrundt ud. Og det mener man faktisk med meget stor sandsynlighed, at det er fordi, at det er simpelthen gamle gletsjere, som er dækket nu af jord. Hvis man ser det her er jo farvet efter højdekurvene, hvis man ser et foto af området, så kan man ikke se, at det er is. Men der er faktisk is nede under måske en meter eller to jord. Og det er jo selvfølgelig attraktivt, hvis man er astronaut, at så kan man grave en masse is op, og man kan bruge det til at lave ild, som man kan indånde, og man kan bruge det til at og blande og hælde i sine kopnudels, eller hvad det nu er, man skal spise derop, og man kan på den måde få vand, så man ikke skal have vand med. Videre til næste. Så når man lever på Mars, næste, der har man også lidt erfaring, fordi man har haft nogle ekspeditioner, hvor man simpelthen har sendt folk op i sådan nogle simulerede Mars-baser her i det nordlige Canada, og det næste i Utah, og så tager man rumdragt på, når man går udenfor, selvom man er på jorden, og så simulerer man, lader man, som om man er på Mars. Man har faktisk indsamlet nogle erfaringer om, hvordan det kan lade sig gøre. Og holde sådan en base kørende med fungerende toiletsystem og med alt muligt. Men der skal selvfølgelig øves en del mere i det. Og udfordringen er nogle af de samme tyngdekraft. Temperaturerne på Mars kan man godt komme til at fryse, fordi at varmeledningsevnen fra jorden i hvert fald er rimelig stor. Man skal have noget mad, hvis man skulle bo der i meget lang tid, så skulle man måske selv kunne lave mad, men i første omgang ville man nok have det hele med som en eller anden form for pulvermad fra jorden. På mange måder er det nemmere end at overleve på månen, men man er jo meget længere væk. Hvis man havde en base på månen, og der var en eller anden, der skulle have fjernet lindtarmen, eller der var en eller anden dibedut, der var knækket, så kunne man evakuere en person tilbage til jorden i løbet af et par døgn, eller man kunne få sendt den ting, man manglede. Hvor på Mars, der skal man simpelthen kunne klare sig selv. Og man skal også kunne, altså et problem, der udvikler sig over 4 måneder, kan stadigvæk nå at blive et problem, som man ikke kan gribe ind og gøre noget ved. Og der er sådan en teknologi som 3D-print, kan være rigtig, rigtig nyttig, fordi at hvis man har en 3D-printer, og man får et eller andet problem, som kræver en eller anden dibedut, man ikke havde overvejet på forhånd, jamen så kan man have 100 mennesker på jorden til at sidde og udvikle
der er det, hvordan løser vi lige præcis det her problem, og så bare uploade tegningerne til 3D-printeren, og så kan man printe den på Mars, hvor det ikke ville kunne lade sig gøre at putte det i en rumsonde, der skulle sendes til Mars. Næste. Hvor meget koster sådan noget? Her er en grafik, som viser budgettet for NASA i 2010 dollars. Det skulle altså forestille at være korrigeret for inflation. Og det begynder i 1960, så den store røde boble, det er Apollo-programmet, altså månelandingerne. Og så det blå, det er rumfærgen, og den lidt anderledes blå ovenpå er rumstationen. Og den lyseblå, det er så det, der hedder Exploration Program, som er det, der ligesom er NASA's program mod det, der skal erstatte rumfærgen, nogle store raketter, som også ville kunne gå til Mars. Og det, der sådan set bare er take-home-beskeden her, er, at NASA lige nu, omregnet i 2010 dollars, bruger faktisk omkring halvdelen af de penge, de brugte under toppen af Apollo-programmet på bemandede rumflyvninger. Så hvad vil det koste at sende mennesker til Mars? Jamen, det har jeg ikke et svar på, men det kan formentlig gøres inden for 2 eller 3 gange det budget, eller sådan et eller andet. Ikke? Og det budget for NASA lige nu er cirka 0,5%, altså NASA's samlede budget er cirka 0,5% af det amerikanske statsbudget. Ikke? Så det vil koste betydelige mængder penge, men måske ikke helt så mange penge, som mange sådan forestiller sig, at det sådan er en helt umulig udgift. Gå videre til, altså hvis man begynder at sammenligne med militære udgifter og sådan noget, så kan man hurtigt skrabe de penge sammen. Er sådan set det, jeg siger. Det, at rumfagene er gået på pension, det har frigivet nogle midler til andre formål. Dens erstatning vil være nogle mere traditionelle raketter, som også kunne gå længere væk til månen eller til Mars eller andre steder. Og der er også mange private initiativer, som driver prisen på sådan nogle raketter og sender sig nedad. Og næste. Det her er bare for at sige, jamen, hvad videnskabeligt, hvad er fidusen i at have mennesker? Det er måske ikke det eneste argument for at gøre det, men sådan en rover som Opportunity og Curiosity, de kører i praksis cirka 10 meter om dagen i snit over sådan en mission. Hvor at Apollo-astronauterne, de kunne køre 10 kilometer på en dag på månen. Ikke? Så det er altså det er 1000 gange så langt, man kan bevæge sig på en dag. Ikke? En aktionsradius er utrolig meget større. Og man kan nå rigtig meget mere på en dag, hvis man er et menneske, end hvis man er den slags robotter, vi har lige nu i hvert fald. Så der er ingen tvivl om, at man vil kunne lære rigtig meget ved at have astronauter. Og næste, nu er jeg næsten færdig. Og det her er bare sådan en parallel, som jeg ved godt, at der er alt muligt galt med. Ikke mindst det, at der er jo boede mennesker i Amerika allerede, da de første europæere kom dertil. Men det er stadig lidt sjovt at tænke på, at det var nogle ret små skibe faktisk, som man sejlede til Amerika med mange mennesker, som var pakket sammen på forholdsvis lidt plads, og nogle af dem døde jo også. Og det tog et par måneder faktisk at komme fra Europa til Amerika for Columbus, i noget miljø, som man jo havde skulle ligesom lære sig at overleve i, nemlig det åbne hav. Og der gik altså så næsten 100 år fra Columbus, og til man første gang havde en permanent koloni af europæere i Amerika. Og så gik der flere hundrede år før, at man havde uafhængige stater, så der så ikke var styret fra Europa. Ikke? Det er meget muligt, at det er helt anderledes på Mars, men bare for at sige, at hvis vi forestiller os en koloni af mennesker på Mars, et samfund, fungerende samfund på Mars, jamen, så skal man nok regne med, at det er hundredvis af år fra de første mennesker, sætter foden på Mars, til det rent faktisk er virkelighed. Og det her, det er min allersidste slide. Og det er bare for at sige, jamen, hvis man forestiller sig andet end nogen, der tager til Mars, og går lidt rundt og studerer noget og flyver hjem igen, et par gange måske, men faktisk mennesker, der bor på Mars, en koloni af mennesker på Mars, hvis man skal forestille sig sådan noget, jamen, så kræver det jo ikke bare, at vi kan løse alle de her praktiske problemer, men der skal også ligesom mere en pointe i det. Ikke? Folk står ikke i kø for at flytte til Antarktis eller til det indre af Sibirien, som sådan set er steder, der på mange måder er nemmere at overleve på end Mars. Det skal jo ligesom være fordi, at der er, at folk, hvis der skal være mange, der har lyst til at flytte til Mars, selvom det nu er blevet billigt, lad os sige, at vi har fået en fantastisk raket, man har ikke lyst til at flytte til Mars med sin familie, hvis ikke man ligesom kan se, at man kan lave et godt liv for sig selv, som er bedre end det liv, man har på jorden. Man skal på en eller anden måde også kunne tjene nogle penge, man skal kunne sælge noget til jorden, så man kan købe den iPhone, man stadig gerne vil have, selvom man sidder på Mars. Og hvad er det, Mars kan levere?
der er det måske ikke så oplagt. Der er andre steder i rummet, på asteroiderne for eksempel, hvor man kunne udvinde nogle ressourcer, nogle sjældne mineraler, som er sjældne her på jorden, men som er almindelige på asteroidebæltet. Det man måske har på Mars, som man ikke har på jorden, det er, og det er det, den her grafik skal virke. Når jeg har zoomet Mars-grafikken ned her, så den er cirka samme skala som jordgrafikken. Højden her skal illustrere, hvor meget energi det kræver at komme ud af jordens tyngdebrønd. Altså at komme af jorden, hvor meget energi koster det. Det koster cirka 5 gange så meget energi, som det koster at komme af Mars. Fordi jorden simpelthen er større. Og det vil sige, hvis man forestiller sig, at man havde nogle mennesker, der drev minedrift ude i asteroidebæltet, eller et eller andet, man havde en eller anden infrastruktur ude i rummet, så er det faktisk måske, hvis Mars kunne udvikles til det, så var det billigere at bygge ting på Mars og sende det ud rundt, end det var at bygge dem på jorden. Fordi at man ikke skulle bruge så meget energi på at få det løftet af planeten. Så det var en ting, som Mars måske kunne levere bedre end jorden. Faktisk adgang til rummet egentlig. Så ens, hvad skal man sige, ens, de store værfter, der skal bygge rumskibene, de kunne måske stå på Mars og ikke på jorden. Og det var sådan set det sidste, hvis jeg trykker igen, så er der bare et billede af Mars og jorden set fra... Nej, slutter. Et billede af... Næste slide. Jorden og månen set fra Mars. Ja. Tak til jer begge to for nogle meget flotte præstationer. Og nu er det så jeres tur, og jeg håber, I har nogle rigtig gode spørgsmål, så kommer jeg rundt, og vi har også mulighed for spørgsmål for dem, der sidder og ser med. Det har vi så ikke, får jeg lige at vide. Vi har haft lidt tekniske problemer, men vi har en masse gode spørgere her, så anyone? Yes. Jeg hedder Rasmus. Halløj. Ja. Jeg vil gerne høre, arbejder I med i forhold til genmodificering af planter og sådan ting, der skal tilpasses til Mars også? Nej, det gør vi ikke. Vi er begge to fysikere, så det er ikke noget, vi rigtig har erfaring med. Der er nogle studerende fra Københavns Universitet, som har været tilknyttet vores gruppe, som har lavet det var sådan noget, de selv satte i gang. De lavede et tværfagligt projekt. Det var nogle fysikstuderende og nogle biokemistuderende, som sammen lavede sådan et projekt, der hed Marsmos, som gik ud på at forsøge at udvikle nogle forskellige, altså nogle planter, og se, om de kunne leve under Marsforhold. Vi har sådan en lille kammer, hvor vi simulerer Marsforhold. Det var så fysikbidraget, var at simulere de fysiske forhold, og så de her biologer kunne så lave nogle forskellige former for mos, det var så mos, de kiggede på, og så kunne de så teste de her forskellige, og så tog de til nogle internationale, sådan, ja, de var med i sådan en konkurrence. Og så der har været nogen, der har kigget lidt på det, og der er folk rundt om i verden, der kigger rigtig meget på, jamen, hvad er det for nogle planter, man kunne forestille sig, man kunne leve af på Mars, eller man kunne sætte ud, havde jeg sagt, på Mars, og som kunne begynde måske også at ændre på miljøet og atmosfæren og sådan noget. Men ikke noget, vi arbejder med på. Yes. Næste spørgsmål. Jeg hedder Silas. Jeg tænkte på, hvis vi er så heldige at finde liv på Mars, hvilken livsform er det så? Er det intelligent liv, eller hvordan? Jamen altså, hvad skal vi sige? Når vi laver operation, så kigger vi selvfølgelig altid efter dinosaurknoglerne. Dem vil vi selvfølgelig gerne tage. Men man mener, at Mars gik over til at være den type meget tørre planet, som den er i dag, for næsten 3 milliarder år siden. Så spørgsmålet er, hvor meget liv har kunnet at udvikle sig. Så hvor langt er de kommet i evolutionen i forhold til hvad vi var på jorden? Og det vil nok alt sammen være noget, hvor vi ikke har noget intelligent liv på Mars. Men det, der er spørgsmålet, og det, der måske egentlig er interessant i forhold til, hvad Mars kan give, som vi slet ikke kan se på jorden, det er også, hvordan livet er opstået på jorden. På jorden har vi ikke nogen mulighed for at
se de tidligste spor af liv. Vi har ikke nogen mulighed for at se, hvordan opstod livet. Hvis vi på Mars har noget, der har udviklet sig cirka som på Jorden, men så er gået i stå for 3 milliarder år siden, så har vi et laboratorium der, som vi kan bruge til at forstå, hvordan er vi selv opstod. Så min forventning eller håb, eller hvad man kan sige, at hvis vi ser noget, som forskerverdenen entydigt siger, at det her det er vores bevis på liv, så vil jeg regne med, at det er en eller anden form for simpelt liv, som vi har set på Mars. Og så er det så spørgsmålet, så er det helt spændende, det er så, hvor meget minder det om, hvad vi har på Jorden, og hvilke forskelle og hvilke sammenligninger kan vi lave på det. Det, der er lidt spøjst også ved livets historie på Jorden, er jo, at vi faktisk ser indikationer af liv, så langt mener vi, som vi kan se tilbage i de allerældste sten, vi har næsten. Ikke? Og det er næsten 4 milliarder år siden Jorden er 4,5. Solsystemet er 4,6 milliarder år. Næsten 4 milliarder år siden. Ikke? Men fra dag af og til man så har bare fotosyntese, går der et stykke tid. Og før man har sådan flercellede organismer, eller i hvert fald sådan dyr, der har efterladt skaller og fossiler, så er vi allerede hen i måske 600 millioner år siden, eller sådan noget. Så det er langt over halvdelen af jordens historie. 3/4 af jordens historie er allerede gået på det tidspunkt, ikke? Hvor det kun har været små bakterier, og måske sådan lidt knattet film på overfladen af nogle stenhister her, ikke? Som har været livet på jorden. Så der er gået rigtig lang tid. Det ser ud som om, at livet er opstået ret tidligt. Næsten så tidligt, som at der holdt op med at falde kæmpe meteorer hele tiden. Men at der derfra, og til man så havde bare flercellede organismer og ikke udelukkende bakterier, at der er gået rigtig, rigtig lang tid. Så måske det i virkeligheden er at det, den svære hurdle for liv ude i universet, kunne man spekulere. Jeg har et spørgsmål hernede. Jeg hedder Christian. Hvad hedder det? Nu siger jeg selv, at I bruger rigtig, rigtig mange penge på at udvikle ting, så vi kan komme til Mars. Ikke? Og hvad vil jeres bud på at være den helt store gevinst med at bruge så mange penge, og så endelig komme op på vej? Du snakker lidt om det, men hvad sådan, hvis I giver et rigtig godt bud på, hvad vi på Jorden vil kunne få ud af, at vi har mennesker levende på Mars, hvad skulle det så være? Skal jeg prøve først? Ja, god. Der er sådan. Svarene på det kører sådan i flere forskellige baner. Der er sådan en retning, der siger, at menneskeheden er, vi er udforskere af natur. Så vi er ikke tilfredse med bare at vi ved, at det er der, så hvorfor skal vi ikke derhen? Det er den ene vej. Der er nogen, der sådan mener, at der kan være ting at udvinde. Det er måske med asteroidebæltet, men jeg tror heller ikke på, at det er noget, der vil drive noget. Sådan her og nu. Forskningsmæssigt, som vi var inde på før, der kan være noget rigtigt. Der er rigtig meget at vinde ved at komme til Mars. Som jeg sagde, så er det et laboratorium, hvor vi kan forstå os selv, vi kan forstå, hvordan livet, eller potentielt set kan vi forstå, hvordan livet er opstået på Jorden. Hvis vi ser nogle paralleller derimellem, jamen så har vi en bedre forståelse af, hvordan kan vi også forvente at se liv andre steder. Og derudover så har du det helt store at få bekræftet, at vi har liv andre steder. At lige nu, jeg tror ikke, du har nogen forskere, som tror, at der ikke findes liv andre steder i universet. Det universet er simpelthen for stort, og vi er for ubetydelige til, at vi skulle være så unikke, at der kun er liv på Jorden. Det giver ikke meget mening i sådan en forskerregi. Men vi vil altid have beviser på det. Og der ligger nok nogle Nobelpriser, hvis man kan vise, at der er liv på Mars. Så på den måde så har du en forskningsmæssig del af det også. Personligt så ligger jeg mellem, at sådan hele udforskningsdelen, den køber jeg. Jeg vil rigtig gerne sidde på Mars og mærke, at vinden på en anden planet. Jeg vil gerne se en blå solnedgang. Desværre så er jeg for høj. De bygger ikke raketter i min størrelse, men så kan jeg høre nogle andre fortælle om det.
men det er sådan hele udforskningsdelen, og så har vi alle de her rigtig spændende forskningsspørgsmål, som der kommer. Men det er helt korrekt, at jeg sidder og selv og siger, at det næste helt store, fantastiske, sådan, ja, det er ikke så fedt at kalde moonshot-programmer mere, men, fordi der har vi været, men det helt store næste, det bliver så at få noget ud til nogle af de eksoplaneter, vi har set, hvor vi slet ikke ved, jamen der kan være planeter, som kan ligne Jorden fuldstændig. Vi har også nogle rigtig spændende missioner til Europa, hvor vi har et hav, en måne, med der er dækket af, sandsynligvis dækket af et hav, og så med et lag is henover. Der kan være liv også. Så der er rigtig mange andre spændende ting end Mars også. Men Mars er så spændende, fordi den ligner Jorden. Så forskningsmæssigt, der ligger der rigtig meget. Altså, mit første svar er, at i hvert fald så længe vi snakker om de her ubemandede missioner, så er det jo ikke så mange penge. Altså sådan en Curiosity rover mission, ikke? Det er 3 milliarder dollars, det er 18 milliarder kroner. Ikke? Skattevæsenet har lige trukket 80 milliarder kroner ud i lokummen, fordi folk ringede til mig og sagde, at jeg har betalt 20 milliarder for meget skat. Her er pengene. Ikke? For dem, der kunne Danmark have bygget 4 af den her slags marsmissioner for de penge. Som skattevæsenet bare har givet til en eller anden, som nu sidder nede i Dubai. Så altså, der bliver spildt mange penge på ting, som er mindre nyttige i hvert fald, vil jeg så sige. Det er klart, at bemandede missioner ville koste flere penge. Jeg tror, at der er ikke nogen tvivl om, at både sådan i inspiration og den fornemmelse af et stort fælles projekt for menneskeheden, og så også i mere helt konkrete nytte ting, som vi slet ikke kan forestille os nu, ting, man ville lære på Mars, som man kunne bruge på Jorden, der ville også være gevinster. Altså de ting, vi bruger rummet til nu, som vores GPS og vores satellitkommunikation osv., det var jo ikke noget, man sådan egentlig tænkte på, da man byggede de første rumraketter. Så jeg tror, der vil være en masse gevinster også på den måde. Men jeg tror, mit allerførste svar er, at det er faktisk noget, der kan gøres, uden at vi sulter os selv ihjel, altså vi kan godt afhjælpe andre problemer på Jorden samtidig. Altså hele det ubemandede amerikanske rumprogram, det USA bruger flere penge på hundelegetøj end på det ubemandede rumprogram. Det er selvfølgelig en anden slags penge, det er penge som folks egne penge, som de bruger, det er ikke skattepenge, ikke? Så det er noget andet. Men bare sådan, hvis vi ser på det som menneskehedens ressourcer, vi bruger til et eller andet, så er det faktisk ret lidt i forhold til, hvad vi bruger på alle mulige andre ting, som sådan fra det store perspektiv, hvad nytte gør det for menneskeheden, er oplagt mindre nyttigt end rumforskning. Ja, flere spørgsmål. Du har et, Lars. Ja, Lars Elke Jørgensen. I har mest hørt om det amerikanske rumprogram. Kunne I også sige noget om private initiativer, om der er nogle virksomheder, der har hvor langt de er med Mars-missioner? Jeg prøver at starte før. Jamen, altså de to sådan, ja, der er to store, ikke, med SpaceX og Blue Origin. Jeg har aldrig helt forstået, hvorfor man hører så lidt om Blue Origin, og den egentlig er, de har nogle rigtig spændende projekter også, men Elon Musk fra SpaceX, han er god til at skabe ekstra røre omkring, hvad SpaceX går og laver. Og det er hamrende spændende, hvad de laver. Det er altså den teknologi, som SpaceX har fået lavet med at kunne genbruge raketter. Blue Origin gjorde det først, men så kun på land, og der er mere potentiale i at kunne gøre det ud over vand, fordi du kan sende større ting afsted. Men det er rigtig spændende, og de er en magtfaktor i det her område. Jeg ved, at på det næste rover, der skal afsted, at der begynder man lige pludselig at spare en masse penge på opsendelsen, fordi at SpaceX og Blue Origin har nedsat prisen på, hvad det koster. Ikke fordi det er deres raket, man bruger, men fordi at der er mere konkurrence, der er prisen på at sende ting til Mars er faldet ret markant. Derudover så tror jeg heller ikke, man skal negligere, at både Blue Origin og SpaceX er i stand til at hente nogle af de bedste ingeniører. De kan godt gå ind og headhunte nogle af de dygtigste fra Jet Propulsion Laboratory, som er dem, der bygger mange af tingene fra NASA. Så det er virkelig dygtige mennesker, de har siddende.
Elon Musk og SpaceX har en plan om at skulle have en raket omkring Mars allerede fra 2018, de skal launche. Igen, det er planen, der er ikke... De har udskudt det. Ja, men altså, det er, at de er meget ambitiøse, og fortjener, at... jeg tror mere på det, end der var et tidspunkt noget, der hedder Mars One, hvor de ville så give folk en envejsbillet til Mars. Ved ikke helt, der er masser af ting, som der ikke helt var afklaret. SpaceX og Blue Origin, det er langt mere seriøst, end hvad det var. Så det er absolut noget, som jeg tror vil kunne blive en magtfaktor. Hvis de finder en løsning på nogle af de problemer, og de bliver ved med at... Ja, i hvert fald, det at der er flere spillere på banen, som kan det her, det er i hvert fald kun en force i hele det her. Og når SpaceX og Blue Origin kan lande raketter igen på jorden, jamen, så kan de jo også lande ting på Mars. Det er der ingen tvivl om. De har teknologien til at gøre det. Så absolut, det er meget seriøse så spillere på hele markedet. De bliver større over de næste 10 år, tror jeg. Jeg tror også, at når vi ser mennesker på Mars, så vil det jo formentlig også være en eller anden form for partnerskab mellem nogle af de her virksomheder og de statslige spillere, som lægger nogle af pengene. Ikke? Det vil være SpaceX måske, der bygger rumskibet finansieret eller betalt af delvis eller 100% af NASA. Eller måske ESA eller andre nationalt. Det vil være et eller andet partnerskab, tror jeg. Ikke? Ja, man kan vel lige tilføje, altså nu er du inde på hvornår vi ser mennesker på Mars. Altså SpaceX har, så vidt jeg har forstået, et håb om at have mennesker på Mars inden for de næste 10 år allerede, mens NASA taler en 20 års. Det lyder som om, at det måske ikke er så stort, men der er faktisk ret stor forskel på 10 år og 20 år, fordi det er sådan, 20 år, det er en gang. 10 år, det er sådan, hvad er det? Der skal man være i gang med at lave noget nu, ikke? Og derfor er det også lidt spændende, at de siger 10 år. Jeg vil ikke stå her og sætte mine penge på, at det ikke kommer til at ske. Og jeg vil selvfølgelig være glad, ikke, hvis det sker, men der skal nok også skydes nogle yderligere penge i, end hvad de selv har at gøre med SpaceX, for at det bliver virkelighed. Og jeg tror ikke, det bliver virkelighed på 10 år, men der er ikke nogen tvivl om, at de er meget seriøse omkring det, og de har meget af den know-how, der skal til. Så altså, det kan godt lige pludselig komme til at gå stærkt. Næste spørgsmål. Okay, mens I... Ja, du har et. Sorry. Skal jeg trykke noget? Nej, det skal bare holde. Okay, jamen jeg hedder Karoline, men jeg tænkte bare på i forhold til der Mars One-projekt, om I ved noget om det, altså er det fuldstændig droppet, og er det så urealistisk, at det ikke bliver sådan realiseret? Projektet har færre ansatte end din lokale grillbar. Ja, jeg ved, en af dem, jeg arbejder sammen med, som han er studerende. Han var vist han er studerende på University of New Mexico og var en af finalisterne til deres potentielle astronauter. Og det siger måske også noget, så ikke særlig mange ansatte. Og det her, det er en studerende, som er en af deres finalister til at være astronaut. Jeg tror ikke meget på det. De virker ikke til at have det know-how, og de virker ikke til at have de finansielle muskler, der skal til for at skaffe den know-how. Netop med hvad hedder det her med, at SpaceX og Blue Origin, de kan skaffe de ingeniører fra, altså de kan i bund og grund headhunte dem fra JPL, og trække dem væk derfra, så har du lige pludselig eksperterne, der sidder i de to firmaer i stedet for hos NASA. Selvfølgelig så bliver NASA hele tiden nye dygtige folk, men at de er i stand til at hente nogle folk ud og ind i det, som gør, at jeg tror på dem, det har jeg slet ikke hørt med Mars One. Altså, grundlæggende var det var jo mediefolk, der startede det, og de var rigtig dygtige til at lave deres mediearbejde. Men det blev meget, slået meget stort op, og det kom meget, meget stort ud i pressen. Og det blev også til en vis grad taget alvorligt i begyndelsen, også af mig. Eller man vil i hvert fald lade os se, hvad der kommer ud af det. Men det var selvfølgelig også en del af ideen, at
de skulle kunne samle en finansiering og lufte den ret hurtigt af ballonen, at de organisationer og de mennesker, der virkelig vidste noget om det, fik det indtryk, at der ikke rigtig var bund i det, og de ikke rigtig vidste. Og så lykkedes dem aldrig at samle de penge ind, som de skulle bruge. Og det er jo lidt synd, fordi der var mange entusiastiske mennesker, der lagde en masse hjerteblod og energi i det, og er der stadigvæk. Ikke? Og til en vis grad har jeg måske lidt den opfattelse, at det har været lidt spildte kræfter for nogle af de her mennesker. Ikke? Så det er sådan lige på nippet til, at det var et fupnummer. Ikke? Men det er svært at bedømme, og det kunne måske godt have grebet mere om sig. Men det lykkedes dem i hvert fald aldrig rigtigt at få nogen med noget reelt know-how indover, sådan at det kunne blive realistisk. Ja, flere spørgsmål? Jeg har det enkelt selv. Nu, hvis vi ser på jorden, så er der jo meget stor forskel på, om man befinder sig i en ørken, på toppen af et bjerg, på Nordpolen, eller hvor det nu måtte være. Hvor stor er de tilsvarende forskelle på Mars? Nu var jeg inde på, at der er forskellige steder, det kan være godt at lande, og der er vist et af de steder, man har kigget på, hvor det er godt at lande, hvor der bliver ned til minus 140 grader eller sådan noget, ikke? Det synes jeg i hvert fald, jeg har læst. Nå, men hvor meget varierer klimaet internt på Mars? Altså, jeg vil sige, det er sammenlignet med jorden, bare i en lidt lavere temperatur. Så på polerne bliver det så koldt, at koldioxid fryser ud som kulsyresne om vinteren. Så der kan det blive meget, meget koldt. Og der er jo så også meget store højdeforskelle, mindst lige så store som her på jorden. Ikke? Så på toppen af de allerstørste bjerge, er der jo, altså, de stikker nærmest ud af atmosfæren. Det højeste bjerg på Mars, Olympus Mons, er 25 km fra bund til top, ikke? Hvilket er Mount Everest er 10. Ikke? Så der, og i forvejen er der utrolig tynd luft, så der er man nærmest ude i rummet, når man står op på toppen. Så der er rigtig store forskelle, og de her ubemandede missioner, mange af dem har været begrænset til at holde sig inden for sådan et bånd omkring ækvator, plus minus 20 grader fra ækvator. Altså, nu er det ikke temperaturgrader, men der er sådan nogle enkelte, der har været specielt designet til at komme længere væk til polområderne. For med mennesker er det sådan lidt mere en anden afvejning, at der er rarest ved ækvator, men der er også tørrest. Så der vil man gerne sådan op til de tætteste områder på ækvator, hvor man faktisk finder betydelige mængder is. Men altså, det korte svar er, at der er faktisk rigtig store variationer. Netop noget af det, som alle vores forskellige sonder, de også giver et rigtig godt blik af. Sådan, vi har temperaturen over til venstre her, hvor der er forskellen mellem de røde og orange kurve. Det er der, hvor MSL landede, så den her Curiosity rover, som er i gang nu, det er lige omkring ækvator. De grå, der er længst nede, det er et af vikinglanderne, som netop var op i langt længere op på den nordlige halvkugle af Mars. Så meget stor forskel i temperatur der også. Tak. Flere spørgsmål fra publikum? Ja. Ja, jeg hedder Nadja. Jeg har egentlig et spørgsmål til et af de fænomener, I snakkede om på Mars. I snakkede om den her sæson for virvelvinde, der var på Mars, og jeg var egentlig bare lidt nysgerrig på, hvornår på året den her sæson lå, og hvad grunden var til, at det netop kun er i dette tidsrum, at der opstår de her storme. Kan du køre en slide eller to op? Lidt mere. Nej, opad. Så. Ja, altså en tilbage igen. Der. Så beklager, det er lidt gemt herinde i hjørnet herinde. Den blå streg over til venstre, det angiver vores dust storm season.
Og grunden til det, det er, at det er sommer på den sydlige halvkugle, samtidig med, at vi er tættest på, på solen. Og den sydlige halvkugle, det var også den, der var længst væk, når der er vinter på den sydlige halvkugle. Så der bliver ekstra koldt, der bliver ekstra mange, der bliver ekstra tykke iskapper, når CO2'en fortættes, og så ligger sig som tør is på den sydlige Nordpol. Og det smelter så, når vi kommer om når det bliver sommer på den sydlige halvkugle, og det danner simpelthen så mange ekstra dynamik i atmosfæren, så det er derfor, vi primært ser de her store støvstorme, når det er sommer på den sydlige halvkugle, og vi har ekstra meget solindstråling. Fordi ligesom på jorden, så er alle storme og så videre, det er jo drevet af solen. Det er drevet af solen, der varmer nogle områder mere end andre, og derved skaber noget turbulens i atmosfæren. Så grunden til, at det er her, hvor vi har vores største stormseason, det er simpelthen bare, fordi der er mere energi i atmosfæren der. Og du har især på Mars det her med, at der kommer lige pludselig mere atmosfære, end der var om vinteren, som er unik for Mars, i hvert fald i forhold til jorden. Så det er derfor, at duststorm season er i den periode. Men som sagt, vi ved ikke helt, hvad det er, der trigger, at vi får de her globale støvstorme. Men der er mest aktivitet der, og det er der, vi har set dem, de gange vi har set dem. Ja, er der flere spørgsmål? Nu er det nok ikke alle, der har nået at prøve de der briller. Men der var nogle tal over omkring roveren i det landskab derovre. Er det så fordi, der er blevet undersøgt noget i de områder specielt, man ligesom så kan pejlemærke, eller hvad er de? Nu? Ja, så det som den her HoloLens giver, udover at I kan se, hvad roveren ser, I kan se roveren også, så viser den også, hvor roveren er med. Så de flag, der er rundt om, det er der, hvor roveren har været. Så det viser de forskellige end of life positions. Så det er sådan, ja, har vi et sidste spørgsmål? Så tror jeg, jeg vil sige tak til jer for at komme. Mange tak til jer for også at komme. Og rigtig mange tak til Bror Felte for at lægge scene til. Og så siger vi fra videnskab.dk også tak, men ja, først og fremmest en hånd til jer to. Og så tænker jeg...